Jeg bare høre Camilla, der bare siger, Sally, nu skal vi altså til afsted. Bare høre Sally, der bare laver 40 overspringshandlinger bare. Står hun og siger, jamen ja, fordi jeg er faktisk en dame. Står med den her skoen her. Jeg skal faktisk have min stok. Ej, vi skal til afsted. Jamen, det... Kig rundt. Jeg har faktisk brug for strømpebukser, faktisk. Bare tidsudtrækning. Gul kort, Sally. Gul kort. Tidsudtrækning. Nå. Hvad siger morgenmadsbuffeten i dag? Ej, hvor lækker. Det er noget af en gourmet morgenmad. Vi bare blander helt lortet sammen, og så bare blende det, og så bare lige... Bare gylp det ned i munden. Ja, der er sgu alle tre. Videre. Har jeg hovedet for filmen i dag? Det ved jeg ikke. Jeg har travlt med at plukke det sidste, der er en elektriker her. Solcelle går helt til, så nu kører det. Så har præsten været her. Vi får et barndåb om 2 dage. Så der har været gang i huset. Og præsten, han er jo præst. Så han parkerede bare sin bil nærmest midt på vejen. Folk dyttede bare. Fanden, det holder sådan der. Ja, præsten, han holder, hvor fanden det passer ham. Fyld den der ged der til lossen. Fordi min kone siger, jeg skal. Og der kommer familien rejsende hjem. Hej, Molly! Sand. Hej, Smukke. Husk kigge dig for, at der kommer bil ved. Hej, min pige. Hvor har du været? Jeg skal se på lossepladsen. Alle de der ting der. Hej, Sally! Hej, lille Madik. Hej, lille Madik. Kom og slæbe konen. Hvad så? Jamen, jeg er bare smadret i hjernen. Hej, jeg gad ikke køre med den her pis her. Hej, Bobby. Har en god dag. Ja, det har han faktisk. Ja, det er da godt. Nå, jeg har så først lige pakket den nu. Nu kan vi på lønneren. Bye bye, baby. Bye bye, baby. Bye bye, baby. Så vi ses. Hvor Frank? Ja, jeg kan så, Kasper. Nej. Så er der forbindelse. 20.000 kilometer. Oh, yes. 20.000 kilometer. Nu vil forskere fra DTU Aqua kortlægge tunfiskens udbredelse i vores farvande. Og de har brug for din hjælp til det. Derfor kan du indrapportere dine observationer gennem appen Fangstjournalen, hvis du ser en af de store tunfisk. Forskerne er især interesseret i foto- eller videooptagelser, samt lokation og tidspunkt på dagen, lyder det. Vejret. Der fandt jeg min karrierevej. Jeg skulle ud og lokalisere og spore og måle tunfisk. Deres rute. Deres tunrute. Det skal jeg fucking ikke. Jeg skal bare have tun på noget ristet brød med noget mayo. Hot tuna. Nå, nu er jeg færdig på losseren. Og så er spørgsmålet, hvor lang tid det her ville tage, før jeg kom tilbage til Camilla og børnene. Det kan godt tage lang tid jo. At sidde her i bilen og høre podcast. Jeg mener, at tømme traileren, det tager lang tid. Sorteres, og jeg vil gerne være god ved miljøet. Og... Men jeg må også hellere køre, inden de opdager den der store blandede kasse, jeg bare smidte her. Kæmpe store blandede kasse, jeg bare smidte ned i rest. Det var sgu nemmere i gamle dage. Småt brandbart, eller stort brandbart. Nej, selvfølgelig sorterer jeg. Tit. Skal du lige... Kunne tage topper? Kunne tage topper. Hvis du lige kunne lade med efterab. Hvis du lige kunne lade være med efterab. Din lille lort. Min lille lort. Så topper du ved at rive hele min computer i stykker. Jeg sidder og prøver at betale nogle regninger. Topper, du er lige ved at rive min computer af en træ. Og lige ved at rive min. Jeg hedder Molly, og jeg vil give alle mine lommepenge og alle mine slægt til min far. Hej, jeg hedder Molly, og jeg vil give alle mine lommepenge til min far. Ej, tak. Ej, nu skal jeg bare hygge mig. Jeg sagde, lort er tis. Hvad sagde du? Lort er tis. Så du giver dit lort er tis til mig? Ja, og prutter. Sådan. Kom nu og tage topper. Kom nu og tage topper. Åh, Molly. Åh, det ligner sådan en... Sådan en, oh my god, I'm stuck in the couch film. Oh my god, I can't get out of the couch. I'm so stuck. Oh no, what's gonna happen? I'm stuck in the couch. Ej, er du klam. Hvad betyder det, mor? At man er klam. Ja, prøv at forklare, hvorfor du kalder din husbund for klam. Oh, for satan da. Nej. Din lille pukker. Gå over. Vi er med i haven, piger. Gå! Var du med, Sally? Hvad laver du, Bobby? Lige ved at pumpe madras op. Så der bare suger luft ind. Hvad kan vi? Hvad sæt?
Gider du ikke lidt mere? Nej, skal vi bare fange hende der, Molly? Nu kommer Maja Sally og fanger dig. Helle! Jeg kender ikke nogen, der hedder Helle. Jeg lukker min bombe. Bombe! Jeg skal væk bare have. Jo. Woohoo! Et lille stempel. Stempel! Nej! Ja. Du skal have boller i kaj. Sæt, nej. Det er sådan et par gode Gordon Bleu her. Nu må hellere tage noget. Nu må hellere tage noget broccoli i dag også. Ej, fatter Camilla, hun fastede igen. Jeg er bare sådan helt sur og træt og svimmel, fordi jeg ikke har spist ordentligt mad i dag. Altså. Og jeg har spist i dag. Camilla har bare ikke spist noget. Jeg skal aldrig faste. Jeg har været lort. DM-kop og flade broccoli. Hvad er det? Skyrboller. Skyrboller? Ja, du har heller ikke spist i 24 timer. Jamen bror, jeg har ikke spist i 3 timer, og jeg er ved at dø af sult. Kunne du godt lide det, Sally? Møller Strand. Du bliver lige så stærk som din far, så. Smager det godt? Mm. Okay. Skal jeg åbne den? Som det ikke helt ligner den der lækre video, vi fandt. Vi skal se første bid, hvordan den ser ud efter 24 timers faste. Indsæt Pornhubs intromusik. Er der intromusik til Pornhub? Ja, der er sådan en helt bestemt sang. Nå. En lille beat, der kører. Ej, okay. Som alle gutter kender. Men vi får den bare indbords, så man forstår at gå midten op. Jamen altså, jeg er ikke bundt til det her. Jamen altså, hvad... Ej, det er så lækker. Mad smager bare, det synes jeg er meget bedre. Og så tager jeg lige de hvide rundt om din mund, ikke? Hvad er det noget? Slut herfra, familieprogram. Bare søbe dem til paprika, salt og ost og alt muligt lækkert. Det smager bare... Det smager vand. Brændt vand. Hvad med? Jeg synes, det smager okay. Det smager altså brændt vand. Hallo, baby. Hey. I dag nægter jeg at putte dig. Skal vi vide, hvad jeg putter om den her? Det gør du garanteret. Benene først, Bobby. Benene først. Men du kravler bare lige en syv. Og eksport. Det er bare det, min daddy går med. Det er bare... Gammel morgenmad, order to do, hent børn, lege med børn, fodre børn, put børn, redigere frasel. Rinse and repeat. Øj, det var... Og hver sekund, der går, jeg vil have frasel, skal jeg redigere. 57, 58, 59, 60. Og på 60 stopper vi. Fuld.